Her hos SystemAudio bygger vi vores egne højtalerenheder. De er skabt ud fra vores egne idéer og erfaringer. Vi går for eksempel op i, at de bevægelige dele skal være så lette som muligt. Det er vigtigt, at højtaleren er let, så den kan bevæge sig hurtigt og præcist. Hurtigheden gør, at højtaleren afslører flere af musikkens nuancer. Det gør det lettere at følge musikkens rytme og lettere at forstå, hvad der bliver sagt eller sunget. Når vi udvikler på de her ting, prøver vi at finde steder, hvor vi kan minimere vægten. Tag for eksempel dustcappen her. Den vender normalt udad, men vi vender den indad, så den hjælper med at gøre membranen solid. Og på den måde får vi to funktioner i en og sparer dermed vægt. Lette højtalermembraner er hysteriske at holde styr på, og normalt opgiver man at bygge højtalere med dem, men vi fandt meget tidligt vores egen hemmelighed. Det her billede viser Allan, der er i gang med at pensle membranen på nogle højtalere. Billedet er fra en gang i 80'erne. Vi fandt ud af, at ved at blande trælim med opvaskemiddel og sort farve, fik man en lidt klæbrig masse, der var perfekt til at styre højtalerens lyd på plads. Overgangen mellem membranen og kantophænget er et kritisk sted for højtalerens akustik. Normalt gør man membranen tykkere her, men vi har lavet de her riller, der kontrollerer akustikken uden at øge vægten. Alt det her kommer sig af, at jeg som 18-årig arbejdede i et helt specielt værksted i Københavns centrum, hvor vi reparerede alle slags højtalere, og jeg lærte alle konstruktioner at kende. Der var ikke den højtaler, vi ikke kunne bygge med vores hænder. Bondiskanter, elektrostater og alle typer og mærker af højtalerenheder. Alle, der arbejdede med lyd, kom i det værksted. Senere, da jeg selv begyndte at bygge mine egne højtalere, var det den her indsigt, der fik mig til at se betydningen af håndværket, der skal til for, at højtaleren slipper musikken fri og gør den spændende at lytte til. Mine helte er musikerne, instrumentbyggerne og producerne. Højtalerne skal levere deres arbejde til vores ører, sådan som det lød i studiet, da den blev skabt, så vi bliver vækket, inspireret og måske endda forandret af det. Har du spørgsmål eller kommentarer, er du velkommen til at skrive dem i feltet her nedenfor. Og indtil da, husk altid at bruge dine ører.